hvis vi står her, så tror jeg, at for mange, mange år siden, da jeg kom til byen, ja, for jeg er nemlig tilflytter, det var i 1970, jeg kom hertil, da, altså helt tilbage fra den gang, da jeg vidste, hvem Poul han var, og er. Han var nemlig byens kunstner, det fik jeg meget hurtigt lært, og det er meget hurtigt at vide, og det var også den lokale kunstner, som jeg lærte at kende allerførst. Gennem malerierne med de røde hustage, fiskerskuerne, havet og landskabet lærte jeg noget om, hvordan det oprindelige Frederikshavn det så ud. Folk elskede disse billeder, og de hang, og de hænger stadigvæk på væggene i masser af frederikshavnske hjem. Og man sagde også sådan, eller det siger man vel stadigvæk, man har en typisk frederikshavner på væggen. Efter den periode, der kom der en tid med grafik på Poul. De sort-hvide billeder, de giver plads på en anden måde til fortolkninger. Der var opskyld på stranden, tang, skaldyr, et fugleskræmsel, noget hønsetråd. Alt sammen inspirerede det Poul til en lang række grafik og linoleumstryk. Rigtig mange, husker jeg, bad dengang, mig selv inklusive Poul, om kunne han ikke lige lave en lille illustration til et overskrift, eller til et foreningsblad, eller noget andet, som man manglede, sådan en, noget, der lige kunne fremhæve det her lidt kedelige blad. Og Poul sagde ja hver gang. Du satte simpelthen dit fodtryk overalt, eller fingeraftryk hedder det, dit fingeraftryk overalt. Altså, det var alle vejen, hvor man kom, i levebladet, og alle steder så man sådan en eller anden lille grafisk tryk. Sten, det har altid fascineret mange af os. Det er jo svært, ikke når, eller det er svært, når man går på stranden, ikke at have lyst til at bukke sig ned og samle nogle af mange af de farverige sten med forskellige former op. Sådan har jeg det i hvert fald, og sådan har mange det. Ude ved Bangsbo Museum, der ligger jo, som vi alle sammen ved, Boelsens stenhave. Og derude har Johannes Boelsen jo samlet en stor flok gamle sten, gamle udtjente møllesten, gamle milesten, sten med slibespor, stentro osv. Det er alle sammen sten, som fortæller en historie. Og selvfølgelig så måtte de sten inspirere Poul. Du gav dem deres eget liv i en række af malerier, som vi alle sammen husker, mange af os, der kender fra Frederikshavn. Mange gange, når man har gået igennem byen, har jeg set Poul cykle afsted i fuld fart. Du har hverken set til højre eller venstre, eller ikke til det hele, eller noget. Du har bare kommet spændende på cyklen. Du kører rundt i byen og ser, hvad der sker, men et af de steder, du har kørt mange gange hen, det er til havnen. Fordi der sker der jo altid noget, og dengang gjorde der i hvert fald, det gør der selvfølgelig stadigvæk, men dengang gjorde der i hvert fald. Men der var også noget andet, der trak dernede, for der ligger skrotpladsen. Og skrotpladsen er jo resterne af velfærdssamfundets goder. Jeg ved, at Poul han forarves over dette køb og smid væk samfund. Og du føler en voksende afmagt over for det store overforbrug, som mange mennesker har. Men samtidig så er det jo sådan, at sådan et skrotlandskab, det kan også være fascinerende. Der er mange farver og former i det. Og det så du jo. Og det er der også andre, der ser. Men du gjorde i hvert fald, og du fik lavet nogle store, flotte malerier, som ikke var så hyggelige som de oprindelige Frederikshavner-billeder eller Bangsbo Strand-billeder. Men de var til gengæld meget vedkommende. De er skrotte. Er de skrotte? Det håber jeg selv godt, at de er. Det var da svært. Det skulle ikke gøre sådan. Naturen har selvfølgelig også været en stor inspirationskilde. I en periode, der malede Poul nogle meget fine, flotte blomsterbilleder med gederamse. En hel mark med gederamse, der stod der med deres røde blomster, næsten som et skrig i naturen, kunne man sige. Lysende, meget, meget smukke billeder, du lavede dengang. Læsø er også et af de steder, du er kommet meget, og som har inspireret dig meget med den dejlige natur, der er på Læsø. Og det blev til en række små, vi kalder dem Læsø-billeder. Og de var så populære, så Poul han kunne næsten ikke nå at få dem malet færdigt og male en vitør, før de var solgt. Det er ikke rigtigt, det kan du leve af fra nu af. Ja, meget små, eller meget søde små billeder. Pouls udstillingsliste, den er lang. Den går helt tilbage fra til 61, hvor han blev optaget på kunstnernes efterårsudstilling, senere på kunstnernes sommerudstilling, kunstnernes påskeudstilling, og i mange år har han deltaget på de censurerede udstillinger. Han er medlem af Kunstnersamfundet og af Kunstnersammenslutningen Ovalen, eller Den Fri i København.
Også lokalt her i Frederikshavn har vi sat stor pris, og det har vi selvfølgelig på mange måder sat pris på dig, men vi har hædret dig i 1998 med kommunens kulturpris, der blev holdt en stor fin fest nede på Frederikshavn Kunstmuseum på Poul dengang, som fik kommunens kulturpris. Meget fortjent. Han har selvfølgelig også udstillet på en masse museer og andre udstillingssteder, men det ville føre alt for vidt, hvis jeg skulle begynde at ramse det op, så det skal jeg undlade. Men Poul har også tidligere udstillet her på Frederikshavn Bibliotek. Vi har ikke været tre gange. Og først var fint. Ja. Og så de der søde mennesker. Ja, det har du. Men det, som jeg så godt kan lide, når Poul han kommer her meget tit, som både som låner, men også han kigger også meget på de udstillinger, vi har her. Vi har også haft mange forskellige udstillinger igennem tiderne af alle mulige slags. Og man kan være helt sikker på, at Poul han skal hen og lige og se, hvem er det, der har malet de her billeder. Og det er lige meget, hvad slags det er. Og det er lige meget, om det er amatørbilleder eller hvad det er, fordi vi har plads til alle slags kunstarter her, kan man sige. Poul følger meget med i, hvem der er, hvad der er nyt. Det kunne jo være, der var et nyt talent, og hen og studere navnet, fordi hvis nu det skulle være, at den person nu udvikler sig, så er det jo ret lige at vide, hvem det er. Det kan jeg meget godt lide, og du har ikke en mening om de ting, der hænger. Jamen det synes jeg er fint. Det synes jeg er rigtig fint. Jeg ved også, at der er rigtig mange kunstnere i SP, som har fået gode råd af dig. Du rutter jo ikke med superlativerne, men til gengæld, så er du ærlig og fortæller ærligt, hvad du synes, der er godt, og hvad du synes, der er skidt. Og det er en rigtig god ting, tror jeg, og det tror jeg, man har brug for, hvis man opsøger dig og gerne vil have at vide, hvad man skal. Så har vi jo selvfølgelig også inviteret dig til Pouls datter, Maj-Brit. Jeg vil gerne sige velkommen til dig, Maj-Brit, her i Frederikshavn, det er den gamle by, men alligevel har du været væk længe. Og nu er det sådan, at nu har jeg jo, som jeg sagde, kendt Poul igennem mange år, men Maj-Brit, hende lærte jeg først at kende i går, så jeg har ikke så mange ord om Maj-Brit, fordi jeg ikke har kendt hende siden i går, mens hvor vi hængte udstillingen op. Så det håber jeg, du tilgiver, at jeg ikke kan sige en hel masse ting om dig. Det er helt i orden. Det er godt. Jeg kan jo fortælle, at Maj-Brit, hun er jo Pouls datter, og hun bor i Holland, og har boet der i 8 år sammen med... Hvad? 9 år. Sammen med sin mand Josh, som også er til stede her. Og velkommen til dig. Og Maj-Brit, hun er korrespondent og arbejder på Mercedes-fabrikken i Maastricht. Og hun har jo fundet sig til rette dernede, og nu er hun og lærer at snakke hollandsk på ovenikøbet på universitetsniveau. Så det svære sprog, det mestrer du sikkert også, ligesom du kan andre sprog. Men Maj-Brit, hun har nogle helt andre ting med. Altså, det er lidt interessant, synes jeg, at se far og datter på den måde, som den forskellige artede måde, I udtrykker jer på. Maj-Brit, hun er meget mere detaljeret end Poul er. Altså, hun har lavet nogle fine illustrationer til kort med lokale motiver fra Savn og Omegn. Og der er skitser og akvareller og tegninger, som hænger hernede af væggene her, som I kan studere. De er på en helt anden måde detaljeret end Pouls, og sådan helt ned i detaljen. Ja, det er spændende detaljen, ikke? Men meget fine. Så vi er glade for, at du også kunne komme med herop og udstille sammen med din far. Ligesom som Poul kan ved også, at du kan lide at rejse. Ja. Har Poul fortalt mig. Ja. Og det er jo altid en god ting, at man kan blive inspireret af det. Og apropos rejser, så er de billeder, som Poul har med her på udstillingen, jo lavet på Færøerne i sommeren 2007. Og når man vender sig om her, så kunne man kalde den her væg højt mod nord. Jeg tænkte, jeg prøver lige med det samme, det der billede, der blev hængt op i går. Det var det første billede, der blev hængt op. Så sagde Poul, det skal hænge der. Så tænkte jeg, højt mod nord. Og nu er det. Ja, det er ikke syge. Så meget. Men hvis I lægger mærke til stilen, og det er der nok nogen, der allerede har tænkt, så er det jo ligesom Poul her, der vender tilbage til udgangspunktet. Fordi jeg synes, når man kigger på de her billeder, der netop hænger på den her væg, så er det sådan, at de har... Deres form og farver er, og det minder meget om de oprindelige gamle Frederikshavn-billeder. Det er jo meget interessant, at du er tilbage til det. Ja, vi har jo snakket længe om, at I to skulle udstille heroppe. Ja. Det er jo sådan, at Poul, han, som jeg sagde, kommer tit, og så en gang imellem, så snakker vi sådan lidt om,
udstillinger. Det skal vi hænge med. Ja, man kunne godt se, når vi skulle hænge med de hvide vægge. Man kunne godt se de der hvide vægge der. Så går der halvt år, så siger han om, skal til at aftale noget. Lige vent lidt, Paul. Så går der lidt tid igen, så snakker vi om det igen. Ej, nu synes jeg godt, vi kan. Så tager jeg kalenderen frem, så får vi aftalt noget, så går der måned eller sådan, så kommer Paul og siger, jeg tror ikke, vi lige skal rykke det lidt. Jeg er glad for, at det lykkedes, Paul. Jeg er glad for, at det lykkedes at få den her udstilling i stand. Det er jeg rigtig glad for, og den hænger her til den 8. april, altså til påske. Og jeg vil gerne sige rigtig hjertelig velkommen til både mig, Britt og dig. Og jeg er glad for, at I vil vide det heroppe. Og med disse ord vil jeg erklære udstillingen for åben. Det var det.